Så sig det til mig nu. Ja, Gustav, du bøjer en bøsse og bliver accepteret i det her samfund. Ja. Bliv ved. Bare sig mig til. Bare sig, hvordan du har det med homoseksuelle. Jeg kan ikke lide, at jeg accepterer det ikke. Ja. Den er ikke længere. Du synes homoseksuelle ikke? Jeg kan ikke lide bøsser. Det har jeg lov til at sige. Jeg bor i Danmark, jeg er ytringsfrihed. Ja. Jeg har lov til at sige, at jeg ikke kan lide bøsser. Ja, hvorfor? Hvorfor kan du ikke lide bøsser? Jeg kan bare ikke lide bøsser, fordi jeg er ikke en bøsse. Men det er godt, så kan vi heller ikke lide dig. Hvorfor kan du lige bøsse? Hvad har bøsse gjort med dig? Du har lov til ikke at kunne lide ham. Vi har lov til ikke at kunne lide dig. Kan jeg fortælle dig en ting? Ja. Min mor, hun er psykolog, ikke? Hun arbejder med sådan nogle indvandrere, du ved, ikke? Ja. Jeg har altid støttet indvandrere. Jeg hjælper altid alle mennesker. Jeg synes, vi skal leve i et samfund, hvor det er åbent. Synes du, det er fair nok, at du står og smiler mig til? Det eneste jeg kan lide, jeg kan ikke lide bøsser, det har jeg lov til. Hvorfor? Hvad har de gjort dig? Jeg kan ikke lide bøsser, mand. Du bor i en samfund, hvor der er åben. Hvorfor har du så noget mod mig? Kan du ikke selv høre, når man siger bøsser, det lyder dårligt? Hvad er det for noget at sige? Hør her, det er bare sådan en tabe. I nogen former af din dreng. Hvor fuck din pik op i røven. Det er imod vores natur. Det er imod natur. Det er det, du synes. Det er det, jeg ved, og det er det, jeg synes. Er to mennesker, de lever frivilligt, det gør ikke nogen fortræde. Det er det, man lærer i alle skoler, og sådan er det, og sådan... Hvad er det for nogle skoler, du har gået på, sådan at det ikke er okay at være homoseksuel? Jeg går på lærerne. Og der siger de, at det ikke er okay at være homoseksuel? Okay, fair nok.